Du var hernede og se på huset for nogle par uger siden. Stemmer det? Ja, det stemmer. Jeg har kigget på forskellige huse, og det her, det er det bedste. Ja, okay. Ja, så det eneste, du skal, det er bare underskrive her, så huset dit. Jeg har fået at vide, at du var inde og kigge på hus og synes godt om det. Jeg undrer mig bare over, hvorfor det egentlig bliver sådan solgt så billigt, fordi det ser ud som om, det er i meget god stand og sådan noget. Det er fordi, den tidligere ejer af huset blev fundet død på sit værelse, og derfor har huset så mistet sin værdi, og det gør så, at huset er så billigt. Ja, det eneste mangler så bare at stå under her, så har vi en aftale, og super huset godt. Er dit. Ja. Men ja, mange tak. Så er vi en aftale. Super. Ja.